Velkommen til BT Styre. Lad os komme i gang. I dag vil jeg se, om rugbrød er vandtæt. Så stiller vi telefonen her. Det er det faktisk. Rugbrød er fuldkommen vandtæt. Måske. Jeg tror jeg lige slukker det her. Og nu har jeg også rugbrødfingre. Oh shit, jeg skal skyde.